I dag er det fredag, hvilket betyder, at der nu kun er 4 dage tilbage til, at Champions League starter igen. Jeg synes faktisk lige, da jeg tænkte over det her, var sådan lidt, wow, det er faktisk lige om lidt. Det er næste uge, der er Champions League igen. Det er fucking fedt. Og i den anledning skal jeg altså lave mit officielle Champions League managerhold for den her sæson. Og jeg skal selvfølgelig sige, at den her video er betalt og sponsoreret af holdet.dk, som er dem, jeg ender at lave det her mit hold hos. De har sponsoreret videoer tidligere, hvor jeg både har lavet mit EM-hold, jeg har lavet en Premier League-hold. Jeg synes selv, begge gange, det har været pisse sjovt, der er også blevet taget helt vildt godt imod det. Så da ligesom kontaktede mig og spurgte, om jeg havde lyst til at lave den her video, så var det egentlig rimelig oplagt, at ja, selvfølgelig har jeg lyst til det. Nu kommer I bare lige til at sidde og se mig lave mit eget managerhold, men I kan også selv lave jeres managerhold og spille med. Så længe du er 18 eller derover, så kan du komme ind og spille med, og du kan deltage i en fælles liga, som JK og jeg selvfølgelig laver, ligesom vi har gjort de andre gange også. Det er relevant podcast liga, og der er link til den nede i beskrivelsen til, hvordan man joiner. Så hop ind og få sat jeres hold og spil med i vores liga. Der er nogle præmier på højkant, blandt andet noget fodbold og en kop fra holdet.dk osv. Så der er lidt, man kan vinde også. Dog så skal man have købt det her guld plus hold, hvis man har lyst til at spille med om præmierne. Det koster kun 79 kroner, så det er ikke det værste. Og så får du også alle de her fordele med selvfølgelig, men det kommer jeg ind på senere. Anyways, lad os egentlig bare komme i gang. Vi trykker her spil med gratis, og så kan I se, at man kan stille sit hold her. Der er 4 dage til, ja, sjovt nok, at det lukker. Så kan du ikke stille dit hold længere, så kom ind og få gjort det, inden I glemmer det i hvert fald. Lad os se her, lad os tage et kig. Og noget, man skal selvfølgelig også skal huske at tage et kig på, det er grupperne. Hvem har de lidt nemmere grupper? Fordi det er selvfølgelig nok dem, der kommer til at klare sig bedst lige her til at starte med. Og det er derfor, jeg tænker, at en spiller som Erling Haaland er så ualmindeligt oplagt at tage. Altså for det første, fordi well, han kommer til at gøre det godt ligegyldigt hvad. Men han er i gruppe med Sporting, Ajax og Besiktas. Altså det jeg vil blive overrasket, hvis han ikke kommer til at smadre mål end der i hvert fald. Det samme kan man ikke gøre med målmandsposten måske. Tag med de her keepers, hvor man tror, de er i en pulje, de kommer til at få en del clean sheets. Det kunne for eksempel, altså så vi skal nok ikke hen og have fat i sådan som Donnarumma. Det kunne jeg ikke finde på, fordi de er i en mega svær gruppe. Der er mange, der har taget Eduard Mendy, og jeg tror det lige før, jeg vælger ham også faktisk. Fordi jeg tænker bare igen, at når du kigger på Chelsea's gruppe, altså det er lige Juventus selvfølgelig, og ikke engang dem har fået den bedste start i Serie A, så har du Zenit og Malmø. Så ved du hvad, jeg tror simpelthen bare, vi går med Mendy. Det er også altid nemt at kigge på, hvilken på populariteten på spillerne, det plejer altid at hjælpe lidt. Det er heller ikke tilfældigt, at en spiller som f.eks. Sevillas målmand er valgt af hele 3,2%. Altså det er fordi Sevilla er en relativt nem pulje også, men lad os tage og kigge på nogle forsvar måske. Som sagt, vi har de her 50 milliarder, vi er allerede nede på 35,5, så vi skal selvfølgelig også huske ikke at gå alt for meget amok her. Jeg elsker for eksempel en mand som Joachim Mæhle valgte 12,5%. Altså hvis du kigger på Atalantas pulje, den er også relativt overkommelig, vil jeg sige. Det eneste sådan, ja, altså okay, ja, Villarreal er selvfølgelig også god nok, men altså United er jo det helt store hold, man skal slå, og selv dem tror jeg sagtens, de kan få et resultat imod. Så jeg skulle lidt tvivl her, men jeg tror, jeg vil vælge at gå, det er lige før, jeg vælger at gå med både Reece James og Hakimi, men så har vi også allerede bare brugt rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Så vi har allerede brugt halvdelen af vores penge på sådan, ja, 4 spillere, så det tror jeg heller ikke helt fungerer, men lad os nu lige se. Vi skal nok ned og have en lidt billigere en her i hvert fald til den sidste forsvarsplads. Men hvem skulle det lige være? Altså jeg tror, at jeg går, ja, det ved jeg sgu ikke engang. Den er virkelig svær. Jeg tror lige, jeg venter med den og prøver at hoppe op til noget, måske noget angreb i stedet for Vinicius Junior simpelthen. What the hell, hvordan er der så mange? Fordi han er så billig, I guess. Vi har Martin Braithwaite, let's go. Harvey Elliott står simpelthen som angriber, okay? Jeg ser, jeg kunne godt overveje at tage sådan en som Ferran Torres for eksempel, fordi han har fået en virkelig god start. Jeg kunne godt forestille mig, at han ville bare køre på Moderame kunne være syg og sætte ind også. Hvad med Shota måske, Lassina Traoré, Daniel Marlen, vil det da ikke være dumt? Men spørgsmålet er, jeg ved ikke, om de kommer til at spille med ham faktisk. Altså, om de kommer til at tjekke med 2 angribere. Det må det være nogle Dortmund-fans, der har lidt mere styr på, end jeg har i hvert fald. Jeg tror, jeg går med Ferran Torres. Så håber vi kan få det til at fungere. Jeg synes ikke, det giver nogen mening at prøve at få nogle af de her Lukaku og CR7 ind. Det bliver lidt for dyrt til min smag. Lautaro Martinez er faktisk et rigtig, rigtig godt bud også. Det er lige før, jeg kunne finde på at tage ham måske i første omgang. Vi gør det. Så har vi så 15,5 mil tilbage til sådan 4 spillere. Så jeg kan allerede se nu, at jeg måske skal til at finde nogle andre løsninger. Men we move. Lad os se. Den der Renato Sanchez. Ja, hvem er de i gruppe? De er jo den der sådan nemme pulje. Så altså,
Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Lad os tage ham. Lad os tage Renato. 4 spillere endnu. Jorginho er måske oplagt på grund af straffespark, men ja, så alligevel. Der har vi ellers, hvis jeg lige søger efter værdi i stedet for. Hold da kæft, så kom der nogle dyr nogen frem. Bruno Fernandes selvfølgelig. Sygt. Faktisk ret vildt at kende, at Bruno ikke har valgt så mange, men det var jo på grund af hans skade. Skader, for den sags skyld. Hvad kunne man, hvad kunne man tage her? Wijnaldum selvfølgelig. Altså igen, vi er nok nødt til at kigge på sådan noget som, ja, de der store hold i de puljer, hvor der så ikke er så mange andre gode, men jeg føler, at alle puljer faktisk er sådan relativt gode. Altså der er ikke sådan en pulje, der bare har et godt hold, og så resten bare trashed. Det føler jeg virkelig ikke, i hvert fald, når jeg sidder og kigger på dem. Så den er faktisk meget svær. Marco Reus kunne være meget sjov at tage i hvert fald. Jamen, så lad os gå med, måske vi skal have nogle, vi skal måske forsøge at få nogle Barca eller Bayern spillere ind, fordi, altså ja, selvfølgelig de to gode hold, men altså så har du Benfica, der er fucking shambles lige pt, så har du Dynamo Kiev, jeg ikke har sådan de helt store forventninger til. Altså man kunne jo godt sådan prøve at kigge på, hvad de havde for eksempel. Lad os tage kig Bayern München forsvarsspillere. Alfonso Davies, men han er alt for dyr til at kunne finde på at tage ham. Så jeg ved, jeg har ikke lige der måske. Hvad så med midtbanen? Hvad har man her? Sabitzer måske kunne faktisk ikke være dum. Lad os prøve at smide ham ind. Jeg ved godt, jeg så kun har 8 mil tilbage. Det er nok ikke nok. Men lad os lige tage ham i første omgang. Og så en forsvarsspiller fra Barca. Se, der er jo Eric Garcia. Sergio Roberto. Ja, ved du hvad, jeg tror sgu går med Eric Garcia. Han er også virkelig, virkelig populær. Og det kan jeg egentlig godt forstå, hvorfor. Han er virkelig, virkelig billig. Og kommer der helt sikkert til at skaffe nogle pointhister her. Ikke det helt store, men jeg tænker da nok, det skal gå i hvert fald. Så har vi så 5 mil tilbage til 2 spillere. Det er sådan lidt, det er nok ikke helt nok. Så det er så nu, man igen sidder og kigger på, skulle man lave et eller andet om? Kunne vi for eksempel faktisk godt smide sådan en som Bernat ind? Vassal kunne give, kun for 2,5 mil, hold da op. Mandawa. Okay, måske faktisk. Ellers så skulle man også bare gøre det med, at man bare tager en eller anden trash-spiller på den sidste plads, men det har jeg heller ikke lyst til. Så jeg tror, vi skifter Hakimi ud og går med Bernat i stedet for. Så har vi 6,5 mil til de her 3 positioner. Så vi kan bruge, ja, 3,5 på den ene, og så 3 på den sidste måske. Der er Thomas Lemar, kunne faktisk være okay. Maximilian Arnold, ja, lad os da tage ham. Okay, jeg føler, at han er sindssygt oplagt at tage. What the hell? Og så Jude Bellingham måske? Det er lige for, det faktisk sådan på mirakuløs vis bare går op lige pludselig i en højere enhed, sådan ud af det blå. Giovanni Reina. Det kunne være vildt, hvis jeg kunne få Marco Reus, men jeg mangler en halv mil. Åh, kunne man ikke godt? Jeg gad virkelig, virkelig godt have Marco Reus, bare fordi han er bare en kæmpe legende. Altså, skulle man ikke prøve, om vi kunne skifte? Hvad nu, hvis vi tager en af de her angriber ud og sætter en ind i stedet for til max 5 mil? Max 5 mil, så kan vi bare lige hernede. Hvad har vi så? Vi har Tadic Martial. Ja, det kommer ikke til at ske. Rebic, Christian Pulisic, Edin Dzeko. Dzeko var det ikke helt dumt, faktisk. Var det ærgerligt, at jeg ikke lige kunne få Ferran Torres med her. Eller undskyld, ikke Ferran Torres, hvad hedder det, Lautaro Martinez. Og så har du sådan en som Werner, koster 6 mil, altså, stop jer selv. Så skulle vi måske kigge, om der er en anden, vi kunne udskifte. Okay, jeg tror, vi er der. Jeg har lige lavet en masse ændringer, jeg sad off-screen, for jeg skulle virkelig bare få det her til at gå op i mit hoved. Og ved du hvad, vi tager et kæmpe sats. Vi smider Mo Darami ind på angriberpladsen. Han koster kun 3 mil, og prøv at høre, vi skal selvfølgelig tro på our guy, our fucking guy. Igen, puljen han er i, er jo også overkommelig. Og så har jeg i stedet for valgt at smide, hvis jeg havde ekstra penge, jeg kunne bruge, så har jeg har taget hvad hedder det, Bernat ud, smidt Tagliafico ind, jeg tog Eric Garcia ud, og smider Graf Hakimi ind igen, som jeg egentlig havde til at starte med. Så det er jeg tror sgu, det er det mit hold, boys. Edouard Mendy, Hakimi, Tagliafico, Rhys James, Arnold, Sanchez, Sabitzer, Reus, og så Martinez, Darami og Haaland i angrebet. Det synes jeg i hvert fald også kan noget. Når det er, jeg har lavet jeres hold, så kan I som sagt se, man kan vælge bare at gå med en almindelig basispakke. Hvis man har lyst til bare at spille med gratis, så er det jo helt fair, så gør man bare det. Så kan du ikke vinde nogen præmier til gengæld. Du har kun 3 udskiftninger. Du kan stadig godt tilmelde dig vores liga, men hvis du går op og køber det her, det hedder Guld Plus, så kan du være med til at spille med om alle præmier. Du har ubegrænsede udskiftninger og så videre. Så
alt i alt vil jeg jo anbefale, at man går med den her, men hvis du har lyst til bare at spille med gratis, amen, så er det jo helt fair. Og som I kan se, så har jeg lige oprettet Relevant Podcast Liga. Igen, der er link til den nede i beskrivelsen. Bare hop ind, tryk på linket, spil med, hvis I har lyst. Der er nogle præmier på højkant, og ellers så er det jo også bare, man spiller selvfølgelig med for at kunne blære sig, for at kunne sige, at man er den bedste til holdet.dk af Relevant Podcast-seerne. Ja, og selvfølgelig jer, der ser mig og JK's video også. Jeg kunne lave også en video på sin kanal omkring det her holdet. Så ja, hop ind og spil med. Jeg håber at se så mange af jer derinde som muligt. Det kunne være pissefedt. Og ja, over det, så var det faktisk det for den her video her. Så jeg fik sat mit hold. Jeg synes, det blev okay. Lad mig høre, hvad I har i jeres tanker. Lad mig høre, hvem I selv vil sætte på jeres hold nede i kommentarfeltet. Og så er der vist ikke andet at sige end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi er ligesom alle sammen. Hvis I nyt videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.